Rasmus Juhl, 5-1 sejr her mod Viborg Søndermarken, udebane. Vi kan lige bare starte med det. Og det er ikke målet, det er din attitude. Stå ud banen på gangen der. Der var i hvert fald nogle trænere på vink, der ikke var helt tilfreds med det på et tidspunkt. Yes, sjældent ja, det synes jeg. Men du viser... Hvad du svarer igen. Du svarer igen, ja. Og scorer 2 mål. Ja. Et drømme hovedstød. Ja. Op i hjørnet. Og... stensikker strafspark. Så trækker du straffe, og den napper du lige. Den vil du ikke sparke, den tager du selv. Ja, det skal ikke have den. Hvad synes du selv om kampen i dag? Jeg synes, vi er ikke helt overlegen. Vi tager overhovedet lidt, da de får det strafsparks udligning. Men da vi så får mål i 2-1, så kører vi dem over. Så tager vi i kampen. Ja, vi kunne nok godt have spillet lidt mere fodbold. Det blev lidt lang bold. Jeg kunne høre, at dommeren her var også lidt træt på et tidspunkt. Ja. Og han siger, at I spiller godt nok på mange kontrabolde og det hele. Han er godt nok kommet ud af det, kunne jeg sige. Ja. Men er du tilfreds? Det synes jeg. Skal vi have en øl? Det synes jeg. Jeg skal nok give den skyld. Så tager jeg en sodavand på din regning. Det skal jeg gøre. Tak. Så kan man tage en jul. Jo, tak.